Jeg hedder Thomas Løvgaard, og jeg har et tømmerfirma sammen med min makker, Jan Andersen, som hedder Tømmer Frederiksberg. Kommunikation er vigtig for os, og så rydder vi op efter os selv. Og det er der mange kunder, der er overrasket over, har vi erfaret gennem de år, vi har eksisteret, at de er faktisk overrasket over, at de møder en håndværker, som kan finde ud af at rydde op efter sig selv. Vi får en del kunder igennem håndværker.dk. Det er jo et bevis på, at vi gør vores arbejde ordentligt. Og vores kunder går ind og giver os nogle gode anmeldelser, så det er jeg glad for. Det er fantastisk. Altså, når vi får prisen, så lige gå ud og tager en bid mad eller et eller andet og glas rødvin. Samarbejdet med håndværker.dk betyder, at vi får nogle nye kunder, fordi folk, der ikke kender nogen, kan gå ind på håndværker.dk. Altså, det er målbart, og vi hører fra vores kunder, hvor I fundet os, og det er så meget på håndværker.dk.